Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Tamaris. Her er fat i en super flot sandal, lavet i sort ruskind, og på platoen på hele vejen rundt her er ruskinden præget, så det ligner pythonskind. Den er lige til at hoppe i her, sidder godt på foden, da den både har den store rem heroppe og nede ved forfoden, og T-remmen, og så sidder den omkring halen her. Her kan man lige regulere med spænde. Den rummer godt ved bristen og i bredden, og indvendig har den skindæksåler med touch-defekt. Det vil sige, at man falder lidt ned i den her sål, og den har sådan en blød sål at gå på. Ret nem i højden, da den har den her brede plateau her under hele foden, så man hviler altså også hele vejen over. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.